Hej, velkommen til en video. I dag skal vi køre løbehjul og skateboard. Jeg startede med at køre løbehjul flat, men vi skal også køre skateboard, da jeg faktisk, før jeg begyndte at køre på løbehjul for 8 år siden, så kørte jeg faktisk skateboard i lidt over et år. Så jeg kan også lidt der stadig. Så jeg tænker, at vi starter ud med nogle opvarmningstrik, så jeg bare lige lidt basic, og så prøver vi at bygge lidt på derfra. Så det gør vi nu. Det er asfalten her. Jeg gjorde det en gang før. Der kan lige komme et klip af det her. Så det er ikke noget, jeg gør så ofte. Jeg gjorde det en gang, så jeg har ikke gjort det siden. Det tror jeg er ved at 2 år siden. Så, men lad os køre skateboard også. Så er jeg kommet hen til et sted, hvor jeg ligesom kan være lidt mere fred, hvad man skal sige. Hvor jeg ikke forstyrrer så mange. Fordi skateboard har med at larme lidt mere end et løbehjul. Så på et lille sted her, hvor jeg kan køre rundt, så jeg vil starte med at lave lidt ollie og måske også lidt shove-it. Og så vil jeg derefter prøve på noget kickflip og heelflip og måske noget varrelflip, hvis det er, at jeg føler for det. Så lad os gå i gang. Inden da vi lige går helt amok på skateboard, så hvis der er du blandt de 60%, der ikke er subscribet til min kanal, og godt kan lide det, jeg laver, så overvej lige at subscribe og tryk på klokken, fordi så får du nemlig notifikation hver gang, der uploader noget nyt, og så går du ikke glip af fremtidige content. Og så er lige en besked til alle, hvis det er, at I ikke følger med Instagram, så er der link til det nede i beskrivelsen, og der vil I kunne få lidt bagom kameraet og finde ud af, hvad jeg laver, når jeg ikke er ude at køre løbehjul eller skateboard. Men tilbage til videoen. Altså, jeg kan da stadig lidt på skateboard. Kunne da lave en okay pop-shove-it og forsigtig shove-it, så det er udmærket. Så Johnny Gade, hvis du nogensinde skulle se det her, jeg udfordrer dig til Game of Skate. Jeg kan sagtens udfordre dig, fordi du ser aldrig noget video. Lad os prøve på noget kickflip måske. Jeg ved faktisk ikke, hvor godt det er, man kan se hele vejen, fordi jeg bliver blændet af solen, så jeg kan ikke se displayet. Men lad os prøve noget kickflip. Okay. Kom, der er tredje gang løb gang. Ja, ja. Hun tror, at jeg faktisk kan. Fint nok. Okay, jeg tror, der er hyggeligt. Halvanden hyggeligt, tæller det? Nej. Hedeflip måske ikke lige trækket, så skal lige have pusten. Det er lidt hårdere løbehjul, må man sige. Man skal hoppe noget mere og bruge mere af fødderne på en måde, jeg overhovedet ikke er vant til. Lad os prøve på varrel flip, eller varrel kickflip. Så en shove it med kickflip i. Det tror jeg ikke, jeg kan. Okay, god til fejl. Det var væsentligt tættere på, end jeg havde forventet. Okay, nu har jeg lige prøvet varrelflip nogle gange, når vi er vel. Men jeg tror ikke, den kommer til at blive landet, så vi prøver på noget andet. Måske noget 180 kunne være. Så kunne det også være, at vi skulle prøve på frontside shove-its. Det er noget, jeg ikke blev særlig god til. Jeg ved ikke rigtig, om vi kommer over jorden der, men vi prøver lige en gang til. Det gjorde vi, det er helt sikkert.
Så lad os prøve noget frontside shove-it. Og så derefter prøver vi at lave de backside shove-it og kickflip og måske heelflip kørende. Fordi det er lidt mere udfordrende at bare stå helt stille. Jeg kan ikke nogenlunde få en idé om, hvorfor det var, at jeg fandt mig god til det. Skyder det bare bag ud i stedet for at dreje rundt på en lang tid. Jeg har aldrig rigtig lært frontside, så jeg er lidt som på skimboard. Jeg laver det ikke, fordi jeg ikke kan. Så, men lad os prøve på nogle kørende backside shove-its og kickflip. Sketchy, så vi prøver lige efter den video. Jeg var clean, så vi prøver lige 360 shove-it kørende. Ja. Så stabber vi op. Det er sketchy, men jeg godtager den, så prøver vi på kickflip. Den er landet. Bare ikke ned over ramtiderne. Man, det var helt sketchy. Men jeg godtager den. Så jeg prøver på kickflip. Okay, heelflip tæt på, men ikke helt tæt nok. Jeg tror, at det her det er det for den her video, så hvis I godt kunne lide den, må I meget gerne smide et like. Hvis I er ny på kanalen, må I rigtig gerne subscribe. Mit navn er Magnus Bøl Jensen, og jeg håber bestemt, at vi ses i næste video. Farvel.